Man er som man er, det kan ikke laves om. Man går rundt og ser ud, som man gjorde, da man kom. Tryk 8. 8. Jeg nåede lige at sige det. Ja, jeg nåede lige sådan lynhurtigt. Et kongerige for en airbag. Så se mig dog for. Man kan ikke forklare, hvorfor at vandet er tungere end olien. Det er det bare. Goddag. Goddag. Hvad skulle det være? Jeg kunne godt tænke mig en sang. En sang? Ja. Barbie, let's go party. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Hør nu alle børn og dyr, tag med os ud på eventyr. Når Mumi og Smiff, de går i sving, så sker der en masse sjove ting. Her kommer Mumi. Hejser fra en stor bjørn. Skæg og pjank. Her børn, Kun for dig. kom og leg. Se, du er på vej. Her er vi igen. Sæt dig ned, min ven, for nu er det Sigurds bjørnetime. Nu bliver lampen tændt, og Bjørn han venter spændt. Hvad er rytmik? Hvad er batik? Hvad er gyroteknik? Prøv at kigge i lågen i bogen. De tror, at det er liv. At ham de kalder kylling er en dreng på 7. De aller fleste, de tror at det er liv. At ham de kalder kylling er en dreng på 7. De aller fleste, de tror at det er liv. At ham de kalder kylling Er en dreng på 7. Lyder det der indefra? Lippe, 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 lippe. Nu venter du på mor og far. Jeg har en overraskelse til dig. Har du fundet noget, vi kan æde? Nej. Det er noget helt andet, jeg har. Det er en overraskelse. Luk øjnene. Luk øjnene. Ja. Luk øjnene. Ja, stille lige derovre. Sådan. Hænderne op for. Det er en overraskelse. Ja. Så. Jeg skal lige... Luftens helte, luftens helte. Lad os så våge fjerne. Så de venner altid holder sammen. Virkelig venner altid har hinanden. Nu stig på tæppet og flyv til den dunkle arabiske nat. Og så har vi den sidste. Her er den. Det er historisk. Og her sidder du derhjemme og tænker, det bliver aldrig mig. 3 TV2-logoer, men nu kan du godt glemme det. Else Honoré fra Broby. Du skal ind og skrive. Det var det. Julen er gammel, og julen er ny. Julen er aldrig den samme. Slå af! Har I sultet indtil nu, så jeg har tarmskrej? Så er jeg Tumba her, han er en dejlig flæskesteg. Ja, værsgo at spise. Denne fede gris, han er nok den længste, der gives. Her er skinke. Jop, jop. Til de flinke. Jop, jop, jop. Der er fedt nok. Jop, jop. I kan leve fedt nok nu. Jeg har en dejlig dromedar, men den er lidt genert. Når den skal ride tur med mig, så er puklen gerne punkteret. Ikke Bambi. Lille barn, vær kun glad. Intet kan skille os ad. Mellem os bliver det ved. Pas på, der kommer en bil. Drejer vi om hjørnet i overlægger stil, hvor de super duper skæppe skateboard. Syng den sang, som du elsker. Du tænder dig drømmen her.
at månen står op. Og det gentager sig nat efter nat. Ingen drømmer om sheriffen, når hans skumle skare er på skud. Hold af den i den grønne skov. Robin Hood og Lille John spænder gennem skoven, springer over stok og sten for at prøve at stikke af. Del et Happy Meal og få en hamburger, varme sprøde pomfrits, en et Toys R Us hus, eller mere præcis. Verdens største legehus med verdens mindste pris. Fra biler, bamser, cykler til musik og dukker spil. Skal vi til det? Nu skal I blinke med lyset. Begynd at blinke med lyset derhjemme. Kom så. Blink med lyset derhjemme. I mener det? Blink. Blink med lyset. Kom så. Blinke. Blink. Jeg kan ikke sige det tit nok. Blinke, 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 blinke. Det var lige vildt nok. Kom så, blink med lyset. Så vi har et kamerahold et eller andet sted, og det kan være uden for dit hus. Så blink med lyset. Jeg mener det. Blink nu. Blink for søren. Fordi hvis du blinker, når vi stiller om, så får du billetter til næste uges show. Og hvis du er med på lejen, får du også penge. 5.000 rundt. Så blink med lyset. Hvem du er, hvor du er. Blink med lyset, når vi stiller om. Om 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, nu! Lad os kigge på dem, der er blevet hjemme. Og de blinker! Tak for turen. Var så lidt. Ha' en god dag. Orkanen i nat kostede 6 mennesker livet og gav materielle skader for mere end 1 milliard kroner, og i dag var en stor oprydning. Tusinder af rejsende strandede, og først en gang i næste uge vil togtrafikken igen være normal. Når du ser et stjerneskud, er det himlens sande bud. Med et tegn, du vinder mig, du ønsker